Ja, hun blev bare ved med at sige det samme. Hun er helt irriterende. Her kom. Nå, børn. Hej. Godmorgen. Er der nogen, der vil fortælle noget om deres weekend? Lige nu. Kom her og fortæl det. Altså i weekenden, der har jeg været sammen med nogle veninder. Og så min far så han købte sådan et vildt sjovt spil til mig, noget der hedder Twister. Hvor det er, at man skal sådan gøre alt muligt på sådan en plade. Det er vildt sjovt, så prøver vi det både med mine veninder og min familie og sådan noget. Så det var egentlig ikke lidt. Det lyder godt. Ja. Der er ikke noget musik, det var fucking kedeligt. Så er der time. Sæt jer ned. Nej. Sluk på musikken. Sluk på musikken. Sluk på musikken! Ja, hvordan går det? Har I det godt? Godmorgen, børn. Hvordan har I det? Er der nogen, der kunne tænke sig at komme her og fortælle om noget godt, de har lavet i weekenden? Okay, en af gangen. Det var sikkert at råbe. Nogen kunne tænke sig at komme her og fortælle om deres weekend? Emil, og fortælle om din weekend. Jeg var ude at drikke med vennerne over på skolen, så jeg skulle ikke huske så meget. Så jeg gider ikke. Nej, jeg gider ikke. Oh, damn! Flip, that's it.